Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halsen ud, den så mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Men hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Jeg kan ikke se det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider den her nu. Nej, den ligger og skriger. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger det jo selv, de der hyæne. De er jo ikke engang et byttedyr her. De gør sig jo selv til det. Nej, men de har stjålet hans. Hvorfor det? Han har stjålet tilbage til ham. Kan man se det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løven går hen til den nu igen, og gør det færdigt. Det skal ikke. Det er ikke noget for. Hold nu kæft. Nu tager den det. Men den kommer til at tage flere af løven. Den kommer til at nok flere.